Nu trykker jeg record i OBS, og så kører vi det som upload. For jeg tænker også, det er god clickbait til tuben. Hvad så YouTube? Og til jer, der ser med på Twitch. Vi kører lige recap af, hvad der er sket, fordi jeg har siddet og grædt lidt. Jeg har røde øjne. Jeg er kærpis i ansigtet, selvom man skulle tro det. Det, der sker, det er, at jeg har siddet og streamet de sidste 8-9-10 dage. Har jeg streamet non-stop. Hvert eneste døgn de sidste 8-9 dage, der har jeg været live. 24-7, basically. Når jeg har sovet, så har jeg siddet med stream ved siden af. Når jeg har været i bad, har der ikke lige været stream på, men så har jeg lige været løbet ud og streamet i 10 minutter, osv. Så ja, jeg har været live 24-7. Det, der sker, det er, at min roommate, som også redigerer mine videoer, som I nok også kender, eller i hvert fald har set på nogle videoer og streams, han er blevet testet positiv for corona, og det er højst sandsynligt, fordi han har været i København sidste weekend, hvor det er, at han nok har fået det derover. Men han kom hjem i mandags, og så har han egentlig været her hele ugen, og så tog han afsted i går, eller i forgårs, aftes. I går aftes meddeler han, så han er positiv. Det vil sige, at jeg skal skynde mig ud og få noget håndsprit, jeg skal skynde mig ud og få en kviktest osv. Jeg har hjemmekviktest her. Den her, den batter ud i går, som er negativ. Så der bliver jeg testet negativ, men jeg er sådan lidt, okay, det kan også være, at den er falsk negativ osv. Jeg bestiller en PCR-test. Jeg blev PCR-testet torsdag aften, kl. 21 cirka, men så blev jeg også testet i dag, fredag, den 24. december, der blev jeg også testet PCR-testet. Men det er på sådan en, der koster 550 kroner. Så jeg betaler 550 kroner for at få en PCR-test, hvor jeg får svar inden kl. 18. Og det er fordi, at jeg skulle til juleaften sammen med mine forældre og mine bedsteforældre derhjemme. Der skulle jeg til juleaften og holde det med dem. Og jeg tænkte sådan lidt, okay, jeg er nødt til at være stensikker. For hvis jeg har været nærkontakt med en, så er jeg nødt til at være helt 100% sikker. Jeg er blevet tredjegangsvaccineret, det blev jeg i går eftermiddag. Der blev jeg tredjegangsvaccineret. Så jeg burde være sådan rimelig clear, og jeg har også fået at vide, at jeg skal ikke gå i selvisolation, selvom at jeg har været i nærkontakt. Jeg skal bare lige tage en kviktest, og så er det for god ordens skyld. Så jeg fik taget en kviktest i går, og det ene og det andet. Og jeg får så svar på en PCR-test i dag omkring ved 12.30-tiden, juleaftens dag. Der får jeg at vide, at min PCR-test er positiv. Og jeg har også lige taget en kviktest her for god ordens skyld, fordi jeg havde et par stykker liggende. Den er også positiv. Så jeg kan ikke holde juleaften med mine forældre og bedsteforældre, og det har jeg det mega nedenover, men det er, hvad det er. Så ja, jeg har corona, og jeg kommer til at streame de næste 110 timer i hvert fald ind på Twitch. Hvad planen er for min juleaften? Mine forældre, de er nogle fucking champs, og de bor heldigvis ikke så langt væk, så de kommer med tallerkener med anrettet julemiddag på, så jeg får brun sovs, kartofler og det ene eller andet. Jeg får også mine julegaver. Og forhåbentlig også noget risalamang. Håber, jeg får mandel. Vi krydser fingerchat. Alt det får jeg. Og så jeg skal lige finde ud af, om jeg skal ned og hente Balder eller sådan noget der. Fordi han er nede i, Vejle lige nu. Sammen med sine forældre og så videre. Han er godt nok i selvisolation på et hotel. Men det kan være, at det kan betale sig at hente ham. Og så vi holder jul herhjemme sammen. Fordi vi begge to er smittet med det samme shit. Jeg ved ikke, om det er omikron eller hvad fanden det er. Men i hvert fald, så er planen, at vi kommer til at holde juleaften herinde på stream. Twitch og TV skriver Jackstyle. Link ned under til jer på stream. I ved godt, hvor det er. Vi kommer til at holde juleaften herinde på stream. Det vil sige, at noget dans omkring træet. Noget julemad. Vi skal pakke gaver ud også. Jeg har fra mine forældre og det ene og det andet. Og så alle jer, der også er blevet ramt af corona. Der er rigtig mange, der er blevet ramt af corona i år. Og der skal sidde hjemme i isolation. Så den er også til jer. Hvis I gerne vil have nogen at fejre jul med, så fejrer vi jul her. Ja, det var ikke meningen, at jeg selv skulle streame i aften. Men det bliver det nu, for jeg skal ikke se nogen mennesker, sjov nok. Så vi kommer til at køre det via stream. Så til alle jer, der har lyst til at kigge forbi stream, kigge forbi mit hus, lad være med det. Kig forbi stream, I er velkommen. Og så bliver det fucking hyggeligt, trods alt, som Lasse også skriver. Og jeg tænker da også, at vi fyrer nogle giveaways i løbet af aften. Fordi så giver jeg nogle julegaver ud til. Så er det lige dumme bedre, ikke? Vi giver nogle julegaver ud. Så jeg giver en masse antitim ud i aften også. Underbukser, tasker og så en og det andet. Vi mangler også en masse opgiveaways, så nu skal vi også køre. Og nogle follow giveaways. Så vi kører fuld smæk på nogle giveaways i aften. Og så ser vi på, hvad der kan komme ud af det. Og så er vi for folk, de får nogle julegaver. Og de nok får en god aften, trods alt. Så julen er ikke helt ødelagt i år, chat. Eller til jer, der ser på YouTube. Hvis I er ramt af corona, hvis I er det ene eller andet, I ikke har mulighed for at fejre med familien, fordi I også er blevet ramt af corona, er I nødt til at sidde på jeres værelse, eller er I nødt til at sidde i karantæne, whatever the case is. Kom ind på streamen, og så får vi en rigtig god aften. Og vi hygger os, og vi har det fedt. Og få bestilt noget slik, noget juleslik, noget julemad, et eller andet via Volt, og så fucking være stacked op til i aften. Så det er mega ærgerligt, men lad os få det bedste ud af situationen. Jeg synes i hvert fald, jeg vil gerne understrege, jeg synes det er rimelig interessant, at jeg har været live de sidste 10 døgn, og jeg har på et eller andet tidspunkt på streamen fået corona under streamen, hvilket jeg tror, der er ikke nogen streamer, der har fået før corona på stream.
I hvert fald ikke noget, de sådan ved, men jeg ved jo, jeg har fået det, eftersom jeg har været live 24-7. Så ja, chat over YouTube. Det var lige en kort opsummering af forløbet her. Jeg håber, vi ses i aften. Der skal jeg faktisk også i aften. Mine forældre, de smider en bærbar op, og så smider de en mikrofon på webcam, så jeg kan få lov til at sidde ved spisebordet sammen med mine bedsteforældre og storesøsterne og det ene og det andet. Om jeg kommer til at streame det, så I kan se det også. Det ved jeg ikke, de skal lige høre med, om de er all cool med. Men jeg kommer til at sidde på en bærbar, sidde digitalt med til YouTube, eller til YouTube, til spisebordet i aften, og så sidde med min egen mad. Så det bliver rigtig mærkeligt. Men vi tager det som oplevelse. Link under videoen. Jeg håber, vi ses i aften. Og lad os få det bedste ud af det. Vi ses derude.